Goddag ikke-sælger, og velkommen til bloggen Salg for ikke-sælger. Herinde vil du kunne finde en masse tips og tricks til det der med salg. Måske er det med at sætte dig op til at sælge, som du godt kunne tænke dig at lære noget om, det der med at have ubehag ved at skulle ringe ud til andre mennesker. Lidt ligesom jeg har det nu med min første videooptagelse her. Det føler jeg meget underligt og grænseoverskridende. Og det er det samme, det kan være for dig, når du skal ringe ud. Og det er sådan noget, som du kan lære noget mere om herinde. Eller hvis du skal til at kommunikere med nogen, som er forskellige mennesketyper, hvordan får du dit budskab igennem, sådan så det bliver krystalklart for mange forskellige mennesketyper. Det er også noget, som du kan lære noget mere om her. Og til sidst, så er det klassiske salgsværktøjer, sådan noget med forhandlingsteknik, og det kunne også godt være sådan noget med indvindingsteknik, og alle de her ting, som ligger i klassiske værktøjer. Som krydderiet kan man sige, at noget af det sjove kunne blive, at vi godt vil have nogle spændende, der kommer med hypnose, og hvordan du kan bruge åndedrætsteknik og alle mulige andre ting til at ligesom komme den helt rigtige stemning. Så det kommer til at blive ret sjovt hen ad vejen, og hvis du kigger ned og tilmelder dig vores mailingliste, så kan du allerede nu få et helt stort og unikt superværktøj som velkommen til mailinglisten. Og så lover jeg, så skal jeg nok lade være med at spamme dig. Det bliver bare med gode råd og tips og tricks selvfølgelig også der er på mailinglisten. Så velkommen til, og se dig omkring. Hej!